På maven, eller? Hvor du vil have den. Eller noget. Som man siger. Mm. Pushing fire, careful. Går du op i apps, væk så. Ja. Ej, han ser mig. Han er stadig i trappen der. Er ude, så lidt tønser de der. Ja. Okay. Jeg er sikker på, at der kan være flere apps og sådan noget? Nej, ingen anelse. Okay, så holder den bare. Save det, man. Ja. Okay. Skulle det være, eller skulle det være B? Ja, Google holder ikke rigtig noget. Der er en banan. Okay. Nice. Okay, man.